skal vi spille Minecraft. Woo, woo, woo. Ja. Så kan jeg lige vise jer en verden, jeg har lavet. Og det er ret vildt. Eller, ret vildt. Det er ikke den her, der er så vildt, men det er den her, der er fed. Ja, det her skal I ikke lige tage af, vel? Det er ikke så professionelt. Det er bare så jeg kan se, hvordan jeg kommer ned til den her cave. Og hvor jeg bor henne. Deroppe. Tærne af det der. Jeg har været dernede. Der fik jeg så den her. Det var ret fedt. Det her, det er en terrasse. Der er en lille håndvaske. En lille knap, man kan trykke på. Og der. Og der. Så er lige den her. Det er ret irriterende, det høje her. Upsi. Det var nok ikke helt godt. Upsi. Derude. Okay, nu. Jeg bliver lige nødt til at gå, fordi jeg synes ikke, det er særlig pænt, at det her skal. I hvert fald ikke lige her. Så derfor, shit. Så derfor gør vi noget andet. Det er simpelthen bare. Så hvad er det her hernede? Jeg ved godt, det ikke er særlig skovagtigt, men jeg får prøve. Det ser faktisk fedt ud. Jeg vil tjekke. Okay, der er simpelthen. Det har jeg. Det er faktisk ret fedt. Og bare lige alt har jeg lavet alene. Så kan man lige finde her. Så skal man så finde en. Ja. Ja, så skal man så finde en ting her. Jeg kan ikke komme ind. Det er ret dumt at gå ind, fordi døren lukker, og jeg ikke kan komme ud igen. Ret dumt at gå derind. Så derfor her. Og det var jo smart det der. Så. Ja. Og så har jeg lavet et værelse indtil videre. Det var lidt dumt, for jeg ikke kom ud igen. Ja. Så er der en terrasse her. Den er ikke så stor, men det er en soveværelse. Ej, lige meget. Okay, lad os gå herind. Der er fandme meget derinde, hva'? Og så er det her noget til. Så ja. Så har jeg da ikke lige ting på. Det var ikke. Det var ikke særlig smart, tænkte jeg. Nej. Ikke. Nej, det var ikke smart, tænkte jeg. Okay, det kan ikke. Vent. Kan den egentlig så dog? Den er alligevel. Så virker den her ikke. Det fikser vi en anden tidspunkt. Men ja, det var bare lige den korte video. Så jeg vil bare trække af for den her video. Og så ses vi på tirsdag.
Hej hej.